Hey guys, velkommen til det her haul. Jeg har glædet mig sådan virkelig meget til den her video. Jeg har nemlig mit første haul fra Amazon. Ej, det er virkelig kvindt der. Jeg ved ikke, om I kan mærke det på mig, men jeg er sådan helt oppe at køre. Jeg er virkelig sådan helt vildt. Look. Ja, spændt og glæder mig egentlig bare ikke meget. Jeg vil gerne lige hurtigt sige, at tingene er ikke sådan, det er fra Amazon i USA. Det er sådan bestilt i USA. Men den er ikke sådan pakket ind. Der er lagt i sådan nogle plastikposer, fordi at det er min fars kammerat, der har taget det med hjem, fordi at han har en kæreste, der bor i USA. Så ja, og der er simpelthen ikke plads nok i kufferten til, at sådan boksene og posen kom, eller pakken, det kom i sådan noget, der også kunne være der, eller skulle man betale ekstra penge, og det gider vi jo selvfølgelig ikke. Så det er puttet i plastikposer, og på 2 af tingene er der sådan indpakning, men på 2 andre ting er der ikke indpakning. Lad os se, bakke med gang. Så er der den her pose, og det er egentlig et børstesæt. Det er det her fra Real Technique, som jeg har købt fra USA. Og jeg kan selv se, der står det der Real RT. Og der er egentlig sådan den her store en med sådan det her børstehoved og sådan den her længde. Og så er der den her med det her børstehoved og den her længde. Og så er der en med det her børstehoved og den her længde. Og så er der en med det her lille bitte børstehoved og det med den her længde. Og så er der selvfølgelig også en mega sådan god, virker det som om virkelig god beauty blender. Der kan mel derind. Nu kan jeg lige se, skal jeg. Og der står faktisk på sådan, hvad man kan bruge den til. Den her så er der sådan en blush brush. Jeg ved ikke helt, om jeg vil bruge den til, den er sådan meget. Hvis du har det børste, er den sådan meget, føler jeg. Meget stor. Ej, nu har jeg fået den hår på. Jeg føler egentlig sådan, den mest virker sådan, hvis man kan lægge bronzer heroppe, men ikke bronzer hernede, fordi der føler jeg lidt, der er noget, der virker bedre. Og så har vi så den her, og der står der en Expert Face Brush. Og den tænker jeg kommer til at bruge som blush brush og bronzer brush. Blush brush. Så det var den næste. Og der er så den her lille bitte en, og der står der en setting brush. Måske det er sådan en setting powder. Jeg ved ikke helt, hvad jeg kommer til at bruge den til. Det kan faktisk være en meget god idé, hvis man sådan... Når jeg har lagt min setting powder med en mini powder på, så er der altid noget tilbage. Det kan man måske sådan blende ud med den her. Det var altså en meget god idé. Den også har faktisk brugt sådan en setting powder brush. Jeg kan virkelig finde noget at snakke i dag. Hold op. Sidst men ikke mindst har vi den her børste. Og det er en til Deluxe Crease Brush. Den tror jeg bruger som min concealer børste. Det virker den virkelig god til. Og selvfølgelig også bruge min beautyblender som min concealer børste. Eller så sådan, den er jeg måske bruge som, når jeg lægger concealer sådan her i næsen. Sådan, og op på min næse og sådan. Og så den her man måske bruge sådan under øjnene, for det virker sådan meget rart. Den kommer helt ind. Og på en måde. Sådan der, ja. Så det her var egentlig den første ting fra Amazon, og så også RT her. Men så bare lige på hovedet, men det var den første ting fra Amazon. Anden ting fra Amazon finder jeg lige. Det her er egentlig sådan den næste pose, så vil jeg ikke lige vise for meget. Og så egentlig bare åbne den. Har jeg bare lige det første op. Det første her kan jeg allerede sige, der er ikke indpakning på, men det er den her bowl. I'm so excited. Den her, der hedder Level Up. Så der er en, der hedder Cloud dernede, og et eller andet. Så ja. Vi får lov til at se. Jeg tænker, at de vil lave et try-on til sidst. Try-on. Prøv i hvert fald. Og det er en balance sådan gel. Moisturizer. Der står balance
Belang. Jeg kan ikke udtale det. Gel Moisturizing. Så herovre står det lidt omkring den. Der står, at man 1-2 pump på rent hud. Altså sådan 1-2 på dem her. Og så jeg skal bruge den om morgenen og om aftenen. For at balancere min hud. Og for at min hud er for den er hydrating. Nej, jeg bruger virkelig ikke. Det er godt, at jeg har skole i morgen, tror jeg. Men der var den første. Den tænkte sådan her. Really cute. Så trækker vi den næste ting. Så er det fast. Jeg skal lige kigge, hvad jeg skal lige have med den der kussen. Og den næste ting, næste ting er den her. Og det er også bubble. Jeg skal lige kigge for første gang. Jeg har lidt tape, der skal i. Ej, oh my god, der står bubblesen herude. Så cute. Så mangler bare den grønne. Den er den lille af. Og grunden til, at jeg vidste, at den hed, var nok, fordi den hedder Cloud. Cloud Surf. Og det er en Water Cream Moisturizer. Men igen, vi laver en try. Jeg skal se her, hvad der står. Den her skal jeg gerne bruge efter, jeg har renset min hud. Og der skal jeg bruge den her skal jeg bruge før. Nej, men lige. Den her skal jeg bare bruge 1-2. Men den her skal jeg helst bruge efter, jeg har. Den her vil jeg. Hvis jeg har renset min hud, skal jeg helst bruge den her på. Og hvis jeg ikke har, skal jeg helst bruge den her på. Og så den her, der skal der også 1-2 pump. Og så er det også om morgenen og om aftenen. For at så holde min hud hydrated. Der er så også dernede med det der meget småt, når der er made in USA. Sådan lige sådan der. Lidt op. Sådan der. Så jeg bare ikke se, men så er i hvert fald made in USA of US. Sådan. Lige hvor cute it is. Altså, so freaking excited. Jeg kommer til at pynte med det her. Wow. Nu tager vi sidste ting, og lukker lidt hurtigt den her. Jeg skal selvfølgelig gemme æsken. Det er virkelig vigtigt. Så tager vi lige sidste ting. Og det er ikke en creme nu. Det er deres Bounce Back. Og det er en balance toner og mist. Så vi kan åbne den. Her så er der egentlig også bare bubbles derude. Så I kan se. Den her har jeg set. Jeg har det sygt godt om. Hvad er lige det her? Så cute den er. Den er ikke sådan ret stor, føler jeg. Nu prøver vi lige det sprøjt. Det er godt sprøjt. Jeg fik det i munden, det smager ikke så godt. Det er heller ikke det, der er meningen. Jeg er sådan en person, der smører det altid ud bagefter. Jeg smører det altid ud bagefter. Og så min nye brush. Den ser sådan, den føler sådan størkner en lille smule på huden. Nu har vi så allerede prøvet den her. Så nu tænker jeg, at jeg lave en rutine med min nye bubbles things. Hey guys, skal man så sige sådan, når man nu hvor det er engelske produkter. Starter den der bubble. Det gør den bare sådan der. Nu har jeg lige sprøjtet den på. Sætter den her. Og nu lader vi lige. Du tager prøver vi bare det hurtigt begge to. Vi starter den her lidt op. Moisturizer. Hvor føler jeg, at den her cloud ting er lidt større? Det er den ikke. Vi starter den her level op. Nej, vi starter med level up. Ej, hold da op, den er gel-agtig. Sådan helt gennemsigtig.
Fordi hvis vi nu var kloge, så burde vi gøre sådan her. Kun putte den her på den ene halvdel. Der bliver lidt mere derovre. Der er lidt mere tilbage, men det er lige meget. Og så putter vi kun lige den her på den ene halvdel. Så jeg vil lige, hvorfor en jeg lige nu føler jeg bedst. Hvorfor jeg støver i gæst. Lige nu er det jo selvfølgelig lidt for meget, jeg har taget på. Men det vidste jeg jo også godt. Jeg kan også bare lige putte det på halsen. Lidt ud på ørerne og sådan noget. Det er okay. Og jeg ved godt, der er lidt mere tilbage. Det kan jeg bare lige. Ej, jeg kan ikke bruge det. Så der. Ja, det kan man lige putte på nu. Og sådan næsten så den. Den ser sygt hurtigt ind, den her føler. Så tænker jeg gør sådan her. Ej, jeg fik mit hår med. Den er sådan ret sticky. Jeg kan lige prøve at sætte et eller andet på. Hold, den er super lim. Altså, den er ret sticky, jeg ved godt, man kan ikke lige se den, fordi den vejer ret meget. Hvad vil den her? Prøv, den er der ikke noget i. Den er ret sticky. Så den her level up indtil videre giver nok en 8 ud af 10. Og det er ikke så vildt med, jeg kan ikke være så vild med sådan nogle gellet creme. Men ligesom den her Bayume, den har følt jeg også for meget gel til at starte med. Men jeg blev rigtig glad for, den er næsten tom. Jeg tror lidt det samme den her, fordi sådan, jeg føles virkelig dejlig på huden. Men jeg bare har aldrig været så vild med sådan nogle gel creams. Jeg er mest sådan vild med sådan nogle med fylde-agtige. Og det er virkelig ikke meningen, Mille. Men sådan, ligesom sådan den her, hvor der er lidt mere sådan fugtighedscreme-agtig. I stedet for det er sådan noget gel cream og sådan noget. Men nu går vi ind på den her side. Går vi ind på den her. Og det er egentlig den her Bubble Clouds. Eller noget. Clouds, sorry. Der laver vi egentlig bare det samme. Ej, den fungerer ikke med den der. Fordi at der viser det. Jeg kan lige prøve bagefter at lave en. Jeg kan allerede mærke, at den er 100% mest mig. Igen, fordi jeg ikke er så vild med gel creams. Men den er faktisk egentlig ret fint, den her. Den anden der. Den er egentlig okay. Den her kan jeg bare allerede mærke, den er 100% mest mig. Jeg tænker ikke, hvorfor er det så valgt den. Fordi jeg følte, at de to, der passede bedst. Men sådan, at den her, der skulle man tage på efter, og den skulle man tage på pik, man har renset sin hud, ikke? For det er ikke hver morgen, jeg renser min hud, måske sådan hver anden. Så passer den med, at jeg kan skifte mellem de to. Og kommer nok også til at tage den her på, hvor jeg har renset min hud. Jeg kommer også nok til at tage den her på, hvor jeg ikke har renset min hud. Fordi det er ikke så tit, at jeg ikke har renset min hud. Sådan. Ja, jeg kan også mærke, at den føles sådan, den er ikke så sticky. Nej, se, sådan der kan jeg bare. Så, ja. Den lille jeg vil læse her, for der står I am cloud-like hydrating cream that helps balance oily skin and reduce the look for boys. Det betyder, at den er sådan meget hydrating, og den hjælper at balancere din olie i din sådan hud. Og så er den god til hudorme. Og det er ikke farligt, bare det. Og så står der her, how to use me. Use me. Jeg ved det ikke. Der står, at man læser det bare på dansk. Man skal helst have 1 til 2 pump på en ren sådan hud. Og man skal gøre det 2 gange dagligt. Og jeg har en bums, tror jeg. Ej, det ved jeg ikke. Man skal gøre det om morgenen og om aftenen. Og så står der, I am best for. Ja, hun. Den er bedst for alle skin-typer. Og så også for sådan kombineret. Altså sådan en lille bad med huden. Og det er lidt meget om mig. Så det er sådan. Sådan nu læser jeg lige med misten her. For jeg har jo genpakning på den her. Men jeg tror det er lidt af det samme den her. Men I am
at den balancerer ens hud hver dag. Og så how to use me. At man skal sprøjte 3-5 gange på sit ansigt, imellem hvordan ens hud er. Og man skal også gøre det 2 gange om dagen, både om morgenen og om aftenen. Og også gør det I'm best for alle skintyper, inklusive sensitive. Including sensitive. Et eller andet. Og herover kan man også se sådan, nej, jeg tror det er lidt bedre at se på den her, ikke? Jo, sådan at der er sådan den her lille ting her, hvor man skal først rense. Der har jeg så ikke Biome Bubbles Cleanser, men der er altså også mange andre. Og så skal man bruge misten. Så skal man bruge moisturizer, og så skal man bruge sin makeup med en mandel. Det er lidt sjovt, de har lavet nogle sådan nogle serum. Det er lidt, synes jeg, lidt mærkeligt. Men det var egentlig alt for det her fantastiske haul. Hvor jeg mangler en børste over den her. Er det mig, der er helt blind? Har jeg den i hånden? Hvor lader jeg nu den her? Og det er også været den rundt ned. Ja, det var den. Men alt for det haul. Hvor de kan sgu da stå op. Sådan. Tak fordi I så med. Bye bye guys.